skrevet. Siger du med den hat, der vender helt forkert? Jeg har gavet ham en makeover til hans guldbryllup. Ved du, hvordan sådan en hat den skal sidde? Det er ikke en hat, det er en hjelm. Prøv at høre, mand. Hvem fanden har bestemt det? Du bestemte det. Det er mig, der har pimpet. Det er mig, der har pimpet Peter til hans guldbryllup. Så han kan være klar til den store dag. Jeg har ikke guldbryllup. Og ved du hvad? Selv gå det. Så har jeg... Han vil sidde fast. Nej. Så har jeg taget udgangspunkt i hans egen livsstil. Eller hans egen. Og så har jeg gavet ham min i stedet. Jamen, at tage udgang i din egen situation angående, hvorvidt du kan få den hjelm af. Og det er en sekund, man har resten af livet. Jeg er så vild med, når du er i min cykel. Men okay, så skulle du heller ikke koncentrere dig om, at du er gift i hvert fald. Jeg er ikke blevet gift med en hjelm på. Det må man ikke. Så det skal være helt forkert. Det er fordi, de hovedet i det form. Det er en højere end venstre. Prøv at tage den af. Mit øre! Helvede. God tur hjem! Jeg kan bare sådan her. Så er jeg så min hjelm med. Ja. Godt ord igen, nu skiver. Hej. Hvad, Tim, kan du ikke lige hjælpe ham? Jeg tror, det bedste siger på mandag. Hvad? Kom bare med hjelm på. Jeg kan høre, hvad du siger. Mine ører, de er bare... Jeg kan da bare sige, det er den nye brunje, han har fået. Det er først næste mandag. Tim, hjælp ham lige med at få den der. Mandag! Jeg finder blik lidt, hvad jeg gør. Nej! Den kunne sgu da gå op før, den der. Få nu de ovale delgahoved ud af den hjelm. Hvad med varmt herinde, mand? Der er en hængelås på. Hvor er du med den i nu? Det er Tim. Den er gået i baglås. Tim, hjælp ham. Jeg tænker på, det ikke bare dig, der hjælp ham, mand. Prøv at tænke, hvis han lider af tørste forbi, mand. Ej, ja. For helvede, der må være en knap. Okay, jeg kommer over og hjælper dig. Nej, du gør fandme ikke. Hold din store, fede, grimme myggestik beskænkt, kæmpe store, fede dukkefinger for dig selv. Siger du med det fede hoved der? Fed hoved? Ja, støthjelms hoved der. Jamen, jeg koger herinde, mand. Det er en sauna. Ja. Skal vi ikke tænde for varmen og lukke vinduerne herinde? Johan, skal jeg hjælpe dig? Fryser det? Nej. Jeg er sgu også fede i det. Den. Ja, kom så. 1, 2, 3, nu er vi jo til. Den vil ikke komme ud. Du skal ikke hive hovedet med, vel? Ja, nu gider jeg. Det er sgu... Hey, prøv at høre, Johan, der er ikke nogen, der lægger mærke til det. Det er der ikke nogen, der opdager alligevel, Johan. Du skal bare beholde den på. Der er ikke nogen, der opdager. Der er ikke nogen, der ser det, nej. Der er bare nogen, der tænker, okay, South Park er real. Den er jo fandme så diskret, som ingen andre huer er. Du har et hoved ligesom den der South Park, der... Jo, men der er jo Kenny. Der står, der godt, kan du se den knap på siden, hvor der står åben. Den er den ikke fundet nu. Nej. Finder han eller aldrig. Skal du ikke sige det til ham, vel? Han ligner sådan en hund, der leder så lopper, mand. Ja, det er den der. Der skal en knapper for fanden. Jeg vil have hjelm på. Jo, der er sådan, den sidder til højre for venstre. Hvad siger du? Den sidder til højre for venstre. Jeg er ved at tude og grine, mand. Jamen, det er slet ikke sjovt. Men... Ej, det er sgu ikke sjovt. Du sagde, du var ved at tude og grine. Fuck, der er tude kiks til dig nu. Nej, jeg sagde, jeg var ved at tude og grine. Jeg var lige ved at tude. Ja. Der er forskel på at tude over sig selv og så på andre. Jeg kan ikke få den af. Jeg kan ikke få den af igen. Jo, jeg skal nok på den af. Det skal ikke være det der. Ja, jeg har nogle vinkelskive, men de er vandslige. Ja, jeg har bomber sådan 100 kroner for en hjælp. Og motoren kan bare tage hovedet der. Ja, men jeg skal bare lige... Du kan bare beholde i anden. Jeg skal bare lige finde den der knap der. Hvad for knap? Ja, det ved jeg da heller ikke. Til hvad? Nej, men det er gammel, mand. Skal jeg den her? Den er slået op igen. Jeg kan knap komme over. Det er knap så godt, det der, var. Det er til luft, er det ikke? Det er knap så godt. Ryk trapper ned der. Ja, det ville være en fordel, hvis du skulle rundt med den der resten af livet, der er noget luft. Det her, det skulle være til luft for helvede. Jamen, der sagde en. Så skal du have noget luft. Men der sagde en længere ned igen. Det pyntede faktisk lidt, det der. Ikke den der. Ikke den der. Ja. Kæft, skal i hvert fald ikke se deres smil. Din motorik kan ligge på kanten af et frimærke lige nu, mand. Jeg kan gøre. Jeg nægter simpelthen til vaklen. Så er jeg lige helt ned på kanten. Helt længere ned. Og der var den jo. Ja da!
Kan vi lige få den her? Jeg synes, det er synd. Hvor lang tid stod det? 3 timer. Så cirka en 12 minutter eller et eller andet, tror jeg. Ej, jeg kan godt se, at du har haft en traumatisk oplevelse. Det er kampen om at få... er det 5 minutter?